Hej, velkommen til Dem så på dansk. I dag skal vi snakke om trådløse støvsuger. Det her, det er Mi Handless Vacuum Cleaner 1C fra Xiaomi. Så en af de mest sete videoer på min kanal er en video, jeg lavede for et års tid siden omkring en trådløs støvsuger fra Xiaomi, der hed Dream V9. Og det var rimelig overvældende at se egentlig lige præcis, hvordan det emne synes virkelig at interessere rigtig mange af jer. Givet at jeg jo normalt snakker om lidt mere nørdede ting, som robotstøvsuger og ting, der generelt er på wifi. Det er den her jo ingenlunde, men igen givet at det er stadigvæk et af de videoer, der får flest spørgsmål, så tænker jeg, at det var relevant at prøve at vise jer en af de nyere modeller, fordi det er noget af det spørgsmålene typisk fra jer handler om. Det er, om den model, jeg lavede en anmeldelse af for et års tid siden, er bedre end nogle af de nyere, der er kommet. Fordi der er kommet den her 1C ret for nyligt, og så er der også en V10 udgave. Så det, som jeg vil prøve at kigge på i dag, det er, er der egentlig forskel på de her modeller, eller er det bare same but different? Så lad os prøve at flå låget af den her æske og se, hvad du egentlig får, og om det er pengene værd, eller du bare skal beholde, hvis du allerede har købt en V9. Så langt så godt. Lad os få den ud og rulle lidt på gulvene her, sådan så at man kan opleve, som sagt, jeg har haft den anden og har stadigvæk V9'en i et års tid, så jeg har en god fornemmelse for og er åndssvagt begejstret for den model. Om det her det er lige så godt, eller om der er nogle andre forskelle. Dørmåtten i vores indgangsparti er uden tvivl det stykke inventar, som har det mest utaknemmelige opgave i vores hus. Og det er derfor også en hver god test af en støvsuger starter, fordi der skal du have nok husstyrke til at få alt det fnulder, som bliver slæbt med ind. Og ligesom V9 har det, så har et sen det også. Og det er blandt andet på grund af det her roterende børstehoved, som gør, at det ikke bare er sugestyrken, men også noget friktion, som gør, at tingene ligesom bliver samlet op. Den er enormt nem at gå rundt med, fordi den har det her meget fleksible drejehoved nede på børsten, som gør, at du meget hurtigt kan vinkle rundt og også bare flytte dig rundt, når du har behov for det. Sugestyrken på støvsugeren har ligesom 3 niveauer, og jeg prøver lige at vise dig, hvad lydniveauet også er på de forskellige 3. Der er ret stor forskel, og i praksis bruger jeg sjældent nummer 3. Det er som regel ikke nødvendigt. Når man skal tømme den, så skal man have selve hele hovedenheden med ud, og så åbner man bare bunden, og så kan den blive tømt. Man har mulighed for det at dreje selve den her cylinder ud, så den også kan rengøres en gang imellem. Det er ikke noget, man bør gøre ofte, men man har muligheden. Opladningen kan ske enten direkte på enheden, eller ved at sætte strømmen til selve basen, og så kan man også oplade ved bare at sætte støvsugeren ind i det, og det er jo det, jeg åbenlyst vil anbefale, at man får skruet den her op på væggen, og så bare kan oplade på den måde. I brug synes jeg ikke, der er forskel på noget niveau mellem den her 1C eller min gamle om noget der er 1 år, men V9. Så på den måde, og igen visuelt ser de jo også stort set ens ud. Kigger man på de rå specifikationer, så har de samme sugestyrke, de har samme størrelses batteri, men som man ligesom også må konstatere her, så er tilbehøret lidt forskelligt, fordi rørstørrelsen på 1C'en er ligesom lidt større end på V9'en, så du kan ikke, hvis du har V9 og ligesom har været lidt hård ved den, så kan du ikke bare købe den her og så bruge det tilbehør, du havde til V9'en. Så på den måde har de lavet en ændring, der gør dem i hvert fald, at de ikke passer sammen. Det er også samme filter, de bruger, så på den måde er det igen, man kan virkelig godt se, at
Altså, jeg ved heller ikke lige, hvorfor de ændrede på den der størrelse, om det var for at gøre det bøvlet eller et eller andet stil. Det ville virke mere oplagt måske, at man bare havde en linje, fordi det ligner jo ud til fuldstændig hinanden og har samme dimensioner. Jeg har stået og målt. Men ja, så i forhold til V9'en, så synes jeg, at 1C'en er for mig at se samme maskine med nogle ændringer, som for mig egentlig er ubetydelige. Jeg kan ikke mærke forskel. Visuelt synes jeg også, det er same. Det her med basestation, det er jo en af de steder, hvor der rent faktisk er en forskel, fordi at V9'en har den fordel, hvis du spørger mig, at dens basestation, der kan man have alle 3 stykker tilbehør siddende i, og det synes jeg faktisk er super smart, sådan så det ligesom sidder fast i. I den her, der er den jo lidt smallere, det er jo en fordel for nogen, så fylder den ikke så meget, men ulempen er bare, at du kan ikke klikke det sidste lille støvsugerhoved fast på basestationen, så det er du nødt til at have liggende et eller andet sted. Ikke en stor ting for alle måske, men ja, ikke en kæmpe fordel lige for 1C'en der i hvert fald. Det synes jeg egentlig er lidt fjollet, at de har fjernet den del, fordi det var faktisk ret godt tænkt ved 9'en, at det hele ligesom er samlet. Kigger vi over mod V10'en så kan du sige, så har 1C og V9 er jo sammen indmed i forhold til motor og styrke og alt det her. Der har man på V10 gået endnu mere op i sugestyrke, fordi den er rated til 22.000 PA, hvor at de her er rated til 20.000 PA, som er den måleskala, man har for sugestyrke. Ja, altså jeg vil sige, jeg har til stadighed ikke mødt noget, som vi har haft problemer med at få op med vores. Faktisk ofte ærligt kører jeg den ikke på højeste sugestyrke, fordi det larmer. Der kommer en rimelig hissig, højfrekvent tone, som egentlig ikke er specielt behagelig. Og det er tit ikke nødvendigt at køre på den højeste tone. Så du kan sige, så det der med at have en endnu højere max, det er måske mere sådan ting på spæksiden, som ser fedt ud, end at det er noget, man har kæmpe meget brug for i dagligdagen. Men ja, forskellen er der, V10'en er den, der er kraftigst af de her 3 støvsuger. Tak til Mitor.dk for at låne mig den. Den koster 1.790 kroner, og konklusionen er jo for mig, som I nok også har kunne fornemme, at det er same but different. Så det er et facelift, og så har de så ændret på noget størrelse på man kan sige på selve tilbehøret, som gør, at du kan ikke bytte mellem de to. Hvis man nu endelig skulle have en V9 og overveje at købe sådan en her, så er du i hvert fald nødt til at kyle stort set alt ud, fordi det er kun filteret, du i virkeligheden kan tage med over i den her. Men det er stadigvæk en mega god støvsuger, og alle, der køber den her, vil blive super tilfredse. Måske den lille hage, det der med basestation, jeg synes, det er lidt fjollet, at der ikke kan sidde det tredje tilbehør. Nok ikke den største ting, det kan nok bare ligge ind i det skab, hvor den er, men nu var det jo alligevel meget smart, at man på V9'en kunne bare klikke det på. Så ja, har du nogle spørgsmål, så bare fyr løs, og ellers så ses vi i en anden video. Hygge jer, hej!